lidt over en måned i klubben. På den tid er det blevet til allerede 7 kampe, hvor du har præsteret 2 mål og 3 assist allerede, hvis du skal sætte på på din start i klubben. Jamen, jeg var glad for at få chancen i SIF, og jeg synes også, det er gået godt. Altså, jeg er faldet rigtig godt til i klubben, og det har været nemt at komme ind på holdet, fordi det er nogle rigtig, rigtig gode drenge, så det har været en god start. Og hvis vi vender blikket lidt frem mod i morgen, så venter der en Conference League-kamp om 3 yderst vigtige point mod rumænske FCSB. Hvad bliver det for en kamp? Jamen forhåbentlig bliver det en kamp, hvor vi kan gå ud og dominere fra starten af. Og jeg synes, vi så i hjemmekampen mod West Ham, at vi kan sagtens være med mod de her hold. Og der er ingen tvivl om, at i morgen der har vi en endnu større chance for at vinde. Så det tror jeg også, vi gør. Og du nævner lidt selv det her med at have en chance for at vinde. Hvis vi kigger lidt koldt og kynisk på det, så kræver det nok nogle point mod FCSB for at gøre sig nogle forhåbninger om at gøre sig til i gruppen. Hvad tænker du om situationen i gruppen, som den er lige nu? Ja, selvfølgelig ser det svært ud lige nu, men altså, jeg synes, at vi på papiret skal vi nok møde det svageste hold. Så jeg regner med, at vi kan gå ud og give dem kamp til stregen, og så forhåbentlig så kan vi vinde, fordi så tror jeg også, at der venter os noget spændende. Og lige her til sidste Conference League hjemmekamp mod West Ham, der var en rigtig flot og opbakning her på Jysk Park med en masse mennesker. Er det noget, du håber, der gentager sig i morgen, eller hvad har du at sige til fansen også her i starten af din tid her i SIF? Jamen, de giver os en rigtig, rigtig god opbakning, og jeg må også sige, at når jeg også er kommet her som udhold, så jeg oplevet, hvordan stadion ligesom kan blive elektrisk, når tingene de kører for SIF, så det håber jeg også, de gør i morgen, at de kan med til at hjælpe os til at få en sejr.